officielt gået ind i min sidste weekend på Bali, inden jeg skal hjem til jul. Og jeg har fucking travlt her til morgen. Mig og pigerne, vi skal til Ulu senere i dag, og der skal vi være hele weekenden. Og så skal jeg direkte til lufthavnen og hjem derfra på søndag. Så jeg skal altså have nået at pakket alt herhjemme nu her. Jeg skal ned og have fikset min negl, der er faldet af. De er ret fede, de her til gengæld. Men den faldet af efter sådan noget 2 uger. Og så skal mig klar lige ned og spise på Just Oats, hvor hun skal lave noget lidt content og sådan lidt. Alt det her, det skal jeg nå inden kl. 12, så jeg må hellere komme i gang og afsted. Et kæmpe lifehack, inden man skal hjem, det er at lige få vasket sit tøj, fordi så får man det pakket sammen sådan her, og det fylder virkelig ikke særlig meget, når de har lige pakket det på den her måde. Jeg er nødt til at stoppe forbi det her matcha-sted igen, som jeg elsker. Okay, shit. Fuck mig. Nu har jeg ellers fået pakket, og så kommer Clara lige om lidt og afleverer sine ting, så vi kan stå i vores villa, mens vi er i Ulu. Og så skal vi ellers afsted. Welcome to the MTV crib. Jeg har overpakket rigtig meget. Er du sindssyg? Altså, det er bare til weekenden, eller hvad? Det hele? Fordi jeg er tøjkris. Gud. Kommer til at savne det her sted. Jeg er allerede Bali Blues, jeg har ikke engang taget hjem endnu. Så i morgen, der tænker jeg, at vi laver en stranddag. Så jeg har også lidt noget på stranden overhovedet. Der er sådan en halv lille It's so hot today. Så er scootermanden lige kommet for at hente min scooter. Og taxamanden er kommet med mine ting. You are old, so... Hej. Jeg er stadig en, der vil dø af suge. Han skal bare have hele armen på ting oven på vores bowl her, fordi det er sidste gang. Jeg lægger på så meget på, men det er også fordi, jeg er i gang med at opdatere mit content. Så skal det være rigtig flot. Det skal bare have fuld gas. Jeg kan ikke finde noget med, at jeg også skal have chokolade på, eller det bliver for meget. Også tage chokolade. Det har jeg gjort. Så jeg skal have en med banan mixet i, mango, jordbær, biscuit crumb, biscuit sauce og chokolade. Thank you, it's beautiful. Balis bedste overnight oats. Så er vi færdige med at filme, og nu tager mig og Josse i en bil ned til Ulu, og Clara hun kører på sin scooter. Nej. Sådan der. Og så er vi på vej til Ulu, og der er godt pakket op. Vi har simpelthen fået hele, hvad skulle jeg til at sige, hele gruppens det er ikke bagage. Vores. Nej, det er ikke os, der har så meget lort, men jeg har meget lort. Og jeg skal have det hele med hjem på søndag. Jeg håber ikke, jeg har sådan her overvægt eller et eller andet. Men det får vi at se. Den tid, den tår. Hvad glæder du dig mest til dernede, Josef? Jeg glæder mig mega meget til at se villaen, og så glæder jeg mig bare til, at vi forhåbentlig skal have nogle hyggelige aftener. Jeg tror, i dag der skal vi bare ned og chille og måske ud og spise i aften. Og så i morgen, så går det løs. Der skal vi på til mig. Ja, det glæder jeg mig til. Det gør jeg også. Ja, det er sådan en nice klub. Har du været der før? Ja, jeg var der sidste gang, men der skete ikke så meget den aften, jeg var der. Så jeg glæder mig til, at der måske forhåbentlig skal lidt mere i morgen. Ja. Jeg føler, det er sådan meget sådan fancy klub. Man står bare sådan lidt sådan stille og drikker sin drink-agtigt. Det er ikke så sådan... Nej, det er bare en vibe. Men ja. Jeg vil gerne redde dig. Ej, no. Hvor er den så mor? Jeg har brugt 600.000. Nej, det er løgn. Hvad har du købt? 560.000. 40 kollektiver. Jeg har købt den ramme. Typen, der har sin hjelm hængende ved siden af. Fordi at godterne er hernede. De var ude bag for at finde den her. Soveværelset med fjernsyn. Nice. Så er noget godt på alle værelser. Der er fjernsyn, og sådan, så kan I se YouTube eller Netflix. Filmaften. Et lille badeværelse. Wow. Herinde et værelse med... Og hvis man går ud på altanen... Okay, så der er både en altan og en rooftop. Jeg troede faktisk... Det skal lidt det reality of Bali.
Sådan her ser det ud inde i villaen. Sådan her ser det ud uden på villaen. Okay. Altså, vi kan spise her i morgen, og endelig, hvis vi ikke tager til det der. Så arbejde her, det var hun meget begejstret over at fortælle, at der er stikkontakter både her og over ved bordet. Så vi kan lige i ansigtet. Ja, lidt. Jeg skal lege men det var efter det, så man bare var sådan, jeg tænker engang på strækken. Så er Fred også kommet. Vi er på. Er vi hjemme igen efter en mega hyggelig aften. Vi var ude og spise på Kalla, og så tog vi ned på Lagdag og fik os en drink, og så var det ellers bare hjem bagefter, fordi vi skal tidligere i morgen, der skal vi op i Bamboo Fitness, hvilket er sådan det eneste store fitnesscenter i Ulo her, så vidt jeg ved, hvor vi skal op til noget holdtræning med vores veninde Kiana, og så skal vi på stranden bagefter, og så skal vi ellers bare være friske til at skulle på Savaya i morgen, og jeg skal også lige nå at få lavet lidt eksamenslæsning og lidt arbejde indimellem. Så godnat. Jeg tror legit, det må være over top 5 bedste puder, jeg nogensinde har sovet med. Godnat. Jeg skal strikke ud i min baglov. Nej, vi skal ikke op ad bakke. Kan vi ikke vende om nu? So hard for me. My soul. Så skal vi på stranden. Ned og få noget tan. Ja, for første gang i 2 måneder. Jeg glæder mig så meget. Yay! Har du en altså skal man bare give 100 år? Jeg har seriøst fået så meget sol i mit ansigt. Men det er okay, jeg skal hjem i morgen, jeg kan ikke nå at tage en mere, så man skal da ikke komme hjem helt bleg. Nu skal jeg lige i bad, og så skal jeg også gøre mig klar til, at vi skal ud og spise på Tabu, og så skal vi på Savaya i aften, som er sådan en mega fed beachclub, som der er her i Uluwatu. Okay. Woo. Jeg glæder mig til god mad.
4 kaffe allerede. Så blev det søndag morgen, og officielt også dagen, hvor jeg skal hjem til DK. Fuck, og har det bare været fedt hernede, især den her weekend i Uluwatu. Det har virkelig bare været hyggeligt, og en helt perfekt måde at slutte den her Bali-tur af på. Så jeg håber, I synes, det har været hyggeligt at følge med i. Lige nu der har vi lige fået pakket alle vores ting sammen, og så skal vi bare ned på en café og tjekke ud af villaen, og så skal jeg ellers bare mod lufthavnen senere. Så videoen den kommer til at stoppe her.